Anfører Frank Hansen, den bedste måde at komme ovenpå igen efter sådan en snitter, som I fik mod FCK, det er vel at vinde en fodboldkamp. Gør I det i dag? Ja, det vil vi rigtig, rigtig gerne. Specielt hvis vores hjemmepublikum er, at vi skal have den første sejr på Mascot Park i dag, og det skal ske ved, at vi er rigtig aggressive og agerige efter at få den længe ventede sejr her. Ja, sidst I spiller en pokalkamp, eller en turneringskamp efter en pokalkamp, der vinder I Superliga-kampen ned i Sønderjyske, og I vandt også her i midtugen, så det tegner vel godt? Ja, lad os bare gå efter den samme opskrift, så vil det være en god ting. Frank, man taler meget om, at når der er en lidt krisestemning, så rykker man sammen i bussen. Er I rykket sammen derovre, eller går I og småskændes? Altså, jeg kan ikke undgås, der er lidt småknederier, men det er der nu også, selvom at vi vinder, og det tror jeg også, der har været i AaB og FCK og de trupper, hvor det bare kører derudad. Det skal der være i en trup, men det er klart, at man rykker tættere sammen, når der er krise, og prøver at løse de små problemer, der er. Og det synes jeg, vi har fået snakket rigtig godt igennem efter FCK-kampen, og vi viser også mod Blokhus i første halvleg i hvert fald, at vi står rigtig godt sammen, og vi godt kan spille fodbold, så det er det, vi skal have frem igen i dag. Jeg tænker, opskriften på sejr, det er mange gange at holde 0 ned bagved, men I har lukket et havmål ind. Hvordan vil I undgå det i dag? Jamen de sidste fire kampe, ved jeg godt, der er to pokalkampe ind i det, men der har vi holdt 0 ud af 3 ud af 4, så det var meget godt, kan man sige, at der så lige gik 5 mål ind mod FCK, det er jo så ikke så godt, men vi vil prøve at bygge videre på den stime, og som du siger, så hvis man holder 0, så er der minimum også et point hjemme, så det er det, vi skal prøve på. Frank, alle de der rokeringer i forsvaret, hvad har det betydet? Jamen, det betyder jo, at der er lidt usikkerhed med de små indbyrdes aftaler, som man har, nu har vi igen lige Torbjørn med i dag, men han har spillet så mange kampe, og han er så rutineret, så det bliver ikke noget problem i dag. Hvad betyder det at have Torbjørn med igen? Han tillægger stor betydning. Ja, det er jo byens søn, der er tilbage, så det er dejligt. Han udviser stor autoritet og har en masse lederegenskaber, som man aldrig kan få nok af på et hold, så det er det, han skal være med for. Så frisk halm i træskoen, og så frem med brystet, og så lad os se, om vi kan få de 3 point, Frank. Det lyder ganske, ganske rigtigt. Tak skal du have. Det var så let.